Hej. Jeg er Laura. Og jeg er Maria. Hun har ikke Facebook, så det er derfor, jeg ikke har tagget hende eller noget som helst i videoen. Jeg er total outsider. Ja. Jeg kan meget godt lide det. Det er meget sjovt. Du kan lige være en outsider. Fedt nok. Okay, lad os komme til. Ja. Vi har nogle spørgsmål og nogle challenges, som jeg har fundet på nogle af challengesene, fordi at, der var ikke rigtig mange sådan nogle, der spurgte os om nogen, så ja, jeg fandt nogle til Laura, og Laura gør de fleste af challengesene, fordi at jeg er rimelig kredsen. Så. Ja. Og så har vi nogle spørgsmål. Så vi starter bare? Ja, jeg starter. Det må du gerne. Emilie Angel spørger, hvad er det, der gør, at I kan lide jeres crush? Det er nok, at han er sød, sjov, sig selv. Det er virkelig vigtigt. Ja, det vil jeg også sige. Altså, at sådan, ja, selvom han er sammen med sin Højdeforskel. Det lader jeg lige mærke til. Det var faktisk virkelig. Og selvom du bare sådan der, så ville jeg med på højdeforskel. Ja, men han er sød og bare flink i det hele tiden. Ja, værsgo. Okay. Emilie Angel. Hvilken slikbar er jeres yndlings? Min er nok noget eller Twix og Snickers. Min er Mars, men også, ja, jeg er kredsen. Ikke lige så meget. Okay. Emilie Angel. Nej, ja. Hvad er jeres yndlingsfrugt? Min er æble, vindruer, banan. Jordbær. Nej, jeg hader jordbær. Nå, okay. Ja, jeg hader jordbær. Æble, vindruer, banan. Du er yndlingsfrugt, ikke yndlingsfrugter. Okay, min yndlingsfrugt er nok jordbær. Jordbær, jeg elsker også være med nu. Du elsker jordbær. Okay. Emilie Angel igen. Hvad er jeres livret? Sushi. Ja, jeg kan også virkelig godt lide sushi. Så, ja. Jeg elsker også virkelig meget thai-mad. Jeg elsker thai-mad. Og tacos, jeg elsker tacos. Tacos. Okay, så er der din tur. Natasha Andersen. Andersen. Ja, okay. Nej, jeg ved ikke, hvordan det udtales. Andersen. Ja, sorry. Andersen. Hun spørger, mit udseende fra 1 til 10. Du kender hende. Ja, jeg har faktisk kun mødt dig en gang. Det var til skøjtestævne. Rigtig pænt. Altså fordi du havde sådan en virkelig flot kjole på. Jeg synes, jeg var sådan helt glitteragtigt. Det kunne jeg ikke lide. Så 1 til 10. 8-9 stykker, vil jeg sige. Altså, ja, jeg kender dig ikke så godt. Jeg har kun set dig på nogle billeder, men ja, 8-9 stykker. Det virker meget pænt. Okay. Og ja, værsgo. Min personlighed fra 1 til 10. Det er lidt svært for dig, fordi du ikke kender hende. Ja. Igen, jeg har sådan... På billederne virker du meget flink. Jeg ved det ikke. Du virker bare meget flink. På billederne virker du flink. Okay. Ja, præcis. Okay. Så det giver også mening. Ja, det er også derfor, jeg Okay, jeg synes, du er rigtig sød. Jeg har skrevet ret meget med dig. Så... Igen, 8-9 stykker. Det er rigtig dejligt. Okay, din tur. Gud, er det mig? Okay, ja, så hvad synes I om mig? Igen, synes du er rigtig sød. Natasha. Igen er det Natasha, ja. Men ja, du er rigtig sød. Videre. Ja. Okay, Max Petersen, hvad synes I om mig? Du er rigtig dejlig. Du virker flink, jeg har aldrig mødt dig. Du virker flink. Altså mange af dem, der har spurgt, du kender jeg ikke. Så. Det er skrevet en del sammen. Du er rigtig flink. Du virker flink. Max Petersen, han spørger igen, mit udseende fra 1 til 10. 8-9 stykker. Ja, 9 stykker. 9 stykker. Rigtig pænt. Så har han spurgt igen. Er jomfru? Ja. Michael igen. Miki. Har I nogensinde set en pik? Nej. Ja. Hvad? Det detaljer. Ja, okay. Men
Ja. Er det noget til challenge? Ja, vi har virkelig ikke særlig mange, så Nej, det er det. det bliver sådan 10 Okay. minutter. Der er heller ikke så mange op på det. Emilie Angel spørger, Hvor mange kiks skal du have i munden? vi har kiks her. Bare til mig hånd til mig, tak. Værsgo. Kan jeg tage det? Okay, det tror jeg ikke er så mange måneder. Det er fedt nok. Og der er sådan 2 tilbage. Eller Ja, det er fint. Så ja, okay. vi starter bare. Okay. Jeg ved ikke, må vi brække dem over? Ja, det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Okay, det gør vi, fordi det er det store kiks. Det er meget, ja. Jeg kunne have 2 kiks i. Jeg kunne have 2 hele kiks i. Laura er i gang med sin 3. kiks. Det går godt. Jeg kunne kun have 2. Du er også bare født med sådan en kiks. Laura kom 3,5 kiks i morgen. Okay. Og faktisk kun lidt tilbage. Okay, så det blev til Maria, hun kunne få 2. Ja, og Laura kunne få 3,5. 2,5. Ja, 2,5. Ja. Det var ikke så meget. Og de 2. Så spørger Michael Næs, eller så siger han, bund en halv liter sodavand. Det her det er en, og det Kan du. er en og en halv. Det er Så jeg tapper sådan cirka en halv. Ja. Hun kan ikke lide sodavand, så det er mig. Jeg kan købe den her ballon, så den skal vi begge to prøve at puste op. Fordi de er faktisk rimelig svære at puste op. Så det vil jeg så starte på. Fordi hun bunder er stadig. Nu kan man sgu da ikke. Færdig. Jeg kan ikke puste nogle balloner op. Det er da godt for mig. Ej, jeg almost got it. Jeg gider ikke være med til den knap mere. Jeg gider ikke være med til det her. Laura vinder. Laura? Næste gang. Laura? Sekund! Laura skal... Hun har fået nogle flødeboller med. Dem skal hun så tage en. Hun skal tage flødeboller i panden og flødeboller i munden. De kan ikke sidde fast. Jeg har allerede prøvet en gang. Ja, men det skal hun, fordi hun må ikke bruge hænderne. Kun til at få dem op. Den skal sidde fast. Den sidder fast. Kom så i munden. Eller ikke på næsen, mand. Så kan det hjælpe. Det var det. Ja. Ses! God jul. Godt nytår.